Du skal ikke tisse på gulvet ligesom Sam. Han ser super lykkelig ud. Det er hans liv at gå på toilettet. Hvad er det, han hader? Jeg ved det ikke. Han bliver med at kigge på sengen og sige dakka dakka. Er det fordi han ikke kan komme forbi? Nå, nu sidder med computeren igen. Okay, er det en kritik af mit liv, spillet i gang med, eller hvad fanden? Nå, det er vist fordi han ikke kan komme ud. Der hvor han er. Sådan. Nu har jeg fikset problemet. Gik du bare virkede det? Jep. Problemet er løst nu, Michelle. Fuck ja. Yeah. Det vil jeg så finde ud af om et par minutter. Jep. Jeg tror, jeg bliver stolt af min løsning. Du har stillet toilettet. Nej, ikke toilettet. Hvad det hedder? En seng? Ja, den der man sover i. En seng har du stillet ud på toilettet? Nej, der har ikke været noget til at starte med. Hvad spiller jeg? Åh, surf. Skriv roman. Nice. Kan jeg bruge det at skrive roman til noget? Ja, det kan du tjene penge på. Men det tager her lang tid, så... Ja, nu har jeg sat ham til at skrive roman i pænt mange timer. Åh, så spoler vi. Det kan jeg ikke gøre i mellemtiden. Jeg har 5 kroner. Ja. Glemmer at få kreativitetspoint. Penge god computer. Ja. Spoler super meget frem. Der kommer folk ind, går rundt om mit hus og skrider igen. Jeg vil ikke snakke med folk. Der kommer sindssygt mange mennesker lige pludselig. Tror du ikke bare, det er dine naboer, der vil ønske dig velkommen til naboer? Kommer velkommen til naboer. Det lukker bare 20 mennesker op, og fordi jeg har superspeed på, så flyver de frem og tilbage. Men jeg har ikke tid. Ah. Jeg skriver en bog. Det ser ikke ud til det nødvendige for mig at have så mange gange at skrive roman på. Nej, det er det ikke. Du skal bare have én gang. Kan jeg afbryde ham når som helst, eller skal han bare blive ved? Du kan bare afbryde ham, der. Når du skal noget andet, give ham mad, det skal du så ikke. Giv ham toiletbesøg og sådan noget. Det behøver han ikke. Det er meget vigtigt, at han kommer på arbejde i morgen, fordi der burde han få mad. Yay, så vi skal på arbejde i morgen. Jeg kan også tjene 300. Hvad siger du? Jeg kan også tjene 300. Ja, det var også en god. Clement, du skal skrive en roman. Sidder han og spiller? Hvis hans sjov kommer for langt ned, det så holder han op. Ikke. Har du ikke skyldet ud i toilettet, hvor du klam? Det var bedre, nu kan du skide. Du har den ekstra bord, som du ikke bruger til noget. Hvorfor sælger du ikke det til et køleskab? Det tror jeg
tror jeg ikke, jeg købte det for. True. Måske skulle jeg gøre rent. Toilettet begynder at se lidt ulækkert ud. Eller redde. Hvor mange gange har du sendt ham toilet? Det får du at se. Det var at hans fritidsaktivitet. Når han ikke skal skrive bøger, så går han på toilet. Han tisser pænt meget. Det bliver godt i hans selvbiografi. Han har verdens største blære. Eller mindste blære. Nej, den største. Han kan holde så meget uden at drikke på nogen steder. Måske skulle jeg gå i seng. Først skal jeg lige rende gå i toilettet, og så skal jeg sove. Hvad er den vil? Ah, han er sulten. Og jeg begynder at stinke. Ja, du har heller ikke noget... Han skal nok lige lægge sig til at sove i sin pyjamas, fordi det er sgu pænt koldt. Ja, når han tager udenfor. Okay. Selv bor 90. Jeg har vel ikke brug for computeren mere? Nej, teknisk set ikke. Jeg kan selv væggen. Ja. Jeg ved mig, jeg kan få for computeren. 900. Så kan jeg købe mig et køleskab. Og et busmål. Hvis du er heldig. Jeg kan ikke få et køleskab. Hvad sker der med ham en gang imellem? I don't know, den er gået stå herovre. Nå, nu sover han. Jamen han vågner op og skriger en gang imellem. Han er mareridt. Okay, når klokken bliver 6, så vågner han. Mm. Skal han i bad, det tager mig som regel på timer ifølge karaktererne. Og så går du i bad, Klamo. Han har ikke fået et køleskab, eller? Jeg vil ikke spoile. Det er alt, det er alt for spændende. Hvad er det nu, han hedder? Clement. Får Clement et køleskab i næste afsnit af... Prøv igen sådan. Næste afsnit er... Jeg har ikke noget job. Jamen, det har han jo. Selv dog fliserne. Nej, nu venter jeg på at komme på arbejde, så saver jeg. Jamen, du har ikke brug for fliserne. Det er pænt. Du har heller ikke brug for væggen. Du har heller ikke brug for alle de der træer og buske og sådan noget der. Dem kunne du også sælge for penge. Kan jeg det? Ja. Nå, men nu saver jeg og slukker. Jeg slukker. Kan jo Champions League, når din kører ud i fællesrummet. Ah, på den måde. Yes, er du sikker, hvor du er afslut? Meget gerne. Og så skal den lige loade det. Ja, nu er den ved at slukke.